Flammehæmmer, det er kemikalier, som vi alle sammen er omgivet af, fordi det er stoffer, som vi tilsætter forskellige produkter. Det kan være tekstiler eller elektronik, møbler, byggematerialer. Og grunden til, at man tilsætter dem, det er fordi, at de her kemikalier, de hjælper i tilfælde af, at der er brand, at materialerne ikke brænder så hurtigt. Det der problemet, det er, at de har det med at dampe af over tid, og nogle af dem, de mistænkes for at være sundhedsskadelige. Og derfor så er der et stort ønske om, at der bliver udviklet nogle nye kemikalier, nogle nye stoffer, som man kan tilsætte forskellige produkter, som ikke er, har de her sundhedsskadelige effekter. Det vi har gjort, det er, at vi har taget udfordringen op, og vi har været heldige at få lidt tilskud fra Miljøstyrelsen. Og sammen med det tilskud, så har vi egentlig udviklet en ny flamme- eller brandhæmmer, som både er enkel og billig og god at anvende. Og den har vi så efterfølgende anvendt på Flamingo og brugt den til at isolere hus med. Det vi har gjort for at beskytte flamingokuglerne her mod brand, er at coate dem med et lag af vores nyudviklede brandhæmmer. Så ved hjælp af en proces, hvor der bliver lavet en sky af flamingokuglerne her, og vores brandhæmmende materiale bliver coatingen eller brandhæmmende, det brandhæmmende materiale lagt uden på flamingokuglerne. Bagefter har vi lavet en ny sky med et nyt materiale, hvor ideen er, at det nye materiale lægger sig uden på flammehæmmeren for at beskytte flammehæmmeren mod fugt. Det vi har opnået, det er, at vi har opnået en ikke brandbar flamingo. Og det har vi opnået ved at lave den her proces, hvor vi lægger tingene på lag på lag. Og ved at lægge tingene på lag på lag, jamen, så kan vi simpelthen opnå det, at vi kan støbe en flamingokugle, som vi kan se her. Den ligner en helt traditionel flamingokugle. Vi kan støbe små kugler og store kugler, uanset hvad vi vælger. Så kan vi skabe en situation, der er ikke brandbar. Altså konceptet har både muligheden for at sikre os mod flammerne og samtidig sikre os mod uønskede kemikalier, så det er helt nyt og banebrydende og har kæmpe potentiale.